Hey, hvad så til os? Nuller fra det Nullermand, og velkommen til et hurtigt afsnit af Nuller News. Som er pretty much rigtig meget med IT at gøre, hvis du ikke allerede er ret interesseret i IT, for så ved jeg ikke lige, hvorfor du er her. Well, det er også lige meget, fordi at jeg har nødt til lige hurtigt at fortælle jer et par ting, hvad der kommer til at ske med kanalen her i den nye uge, samtidig med, at jeg har brug for jer til os, men det kommer vi til. Grunden til, hvis jeg kigger herover, så er det fordi, at jeg ser mig selv, så I kan se, jeg har kamera her. Og min skærm her, så derfor hvis jeg kigger herover, så er det altså ikke for at være uhøflig. Kind of. Men altså, lad mig komme ind til selve punkterne, hvis der er nogle punkter overhovedet. Det er, at nu skal jeg jo få bygget mig en gamecomputer. Og når jeg siger, at jeg skal til at få bygget mig en gamecomputer, så er det fordi, at jeg har jo tænkt til at bygge den. Jeg mangler bare lige at få lavet videoen. Og det er cirka 21 forskellige klip med over 4 timers råmateriale, jeg skal igennem. Og jeg prøve at se, om jeg kan nå inden weekenden i den nye uge her. Men jeg kan ikke garantere noget, og hvis det bliver forsinket, så beklager jeg rigtig, rigtig meget med det 21 klip. Det er det største projekt ever, og jeg er altså ikke, fordi jeg har ret meget tid her i den her uge her. Der er faktisk 2 dage, hvor jeg faktisk næsten ikke har mulighed for at kunne være hen til min stationær. Så jeg prøver at se, om jeg kan være sådan nogenlunde til stede, men jeg kan ikke garantere noget, hvis det igen bliver forsinket, sorry, men bare videoen, den kommer. Okay? Yes. Og så er der lige en anden ting, det er at, og det har især noget med PCB at gøre. Siden at nu har jeg jo, hvad fanden har jeg, 150 eller sådan noget konfigurationer efterhånden, og det er både på den her kanal og på min vlog-kanal, det er Nullermand 2. Det er sådan set det samme navn, bare med total, der er ingen mellemrum, punktummer eller et eller andet, alt muligt. Tegner det. Men altså, jeg vil godt tænke mig at lave en AMA. Det vil stå for Ask Me Anything. Det vil sige, at I kan spørge mig til den her kanal. I kan spørge omkring min computer eller testmaskine. I kan spørge om naboens computer. Dog langt de fleste af dem vil jeg nok, jeg vil nok svare dem selvfølgelig, men jeg kommer nok lige til at time det smule. I kan bare spørge, og så skal jeg nok tage den derfra. I kan også spørge omkring mig som hovedperson. I kan spørge om kanalen. I kan spørge om alt. Simpelthen om alt. Og så skal jeg nok tage de bedste spørgsmål. Jeg svarer på spørgsmålene her på fredag. Der oplever i hvert fald en video noget lignende det her. Der oplever du i hvert fald på fredag eller lørdag, hvor jeg svarer på alle jeres spørgsmål. Vi skal være på minimum 10 spørgsmål, og jo, stille bare så mange spørgsmål som muligt. Ikke alle sammen behøver at have noget med IT at gøre, nødvendigvis, men selvfølgelig, hvis det er, så må I gerne det, hvis det er. Men skal jeg ikke bare sige, at vi ses her på fredag til måske lørdag, og aften sådan cirka der, if you know what I mean. Så stille alle mulige spørgsmål, I har, og så håber ellers, at I har en pisfed uge at komme til. Det har jeg i hvert fald. Og så ses vi til næste gang med en anden video.